tabt telefonen. Der er en pige, som har tabt en iPhone 6 med en brun læderkopper. Hvis du finder denne telefon, så vær venlig at indlevere den til Dansk Hjælpepræge i vores informationsstand eller på udstillingskontoret. Det var altså en mere løsning. Vedrørende en iPhone 6 med en læderkopper. Hvis du finder den, så aflever den vores information eller på udstillingskontoret. Må jeg få op og komme op? Så bliver den meget, meget glad at få en anden person. Så det er, ja, det skal være